God aften og velkommen alle sammen. Jeg skal lige have taget på retten, ikke? Og så skal vi lige have fundet mig herinde på computeren. Jeg tror, vi har den lige her. Ja, det havde vi sammen at gøre. ja, jeg glemmer altid lige at slå den lyd fra der. Nå, vi venter lige på og ser, om der kommer nogen på. Imens så kan jeg lige justere her på mit kamera, kan jeg se. Jeg synes ikke, at jeg har lyst til at vise min tykke mave. Kan I det? Nej, det gør I nok ikke. Vi se her. Det er godt nok hot i dag. Så hvis der lige pludselig lyder sådan en sjov lyde, sådan her, så er det min blæser. Og nu den er i lille nuance her, så synes jeg da også lige, at vi skulle have den i lille. Ej, jeg har den kun i lille. Åh ja. Nå, vi skal jo lige have stolen hen også. Så tager vi godt, du er ikke den. Den her. Så. Og så skal jeg lige have vippet computerskærmen lidt op. Så kan jeg se. Nej, fantastisk. Og vi har lige et par minutter til at kan løbe på her. I mellemtiden kan jeg så lige fortælle, at i min tidligere film, der glemte jeg at vise, at der også var den her. Det er en kniv. Men den er simpelthen så svær at holde, og den er så tung, så jeg kan ikke bruge den desværre. Men når jeg skal åbne papkasser, der er den god. Så ja. Hold fast, hvor det holder. Det er så 27 grader udenfor. Så der er ikke noget at sige til, at man kampsveder her. Og jeg har fundet min pytknap frem. Jeg tænkte, når nu jeg har den, så skal jeg da bruge den, fordi jeg siger det der om pyt. Og så skal vi bare trykke videre, ikke? Og jeg skal vist nok lige have vasket den her. Og pyt. Ja, pyt. Hej Malene, og velkommen til. Hej Jette, og velkommen til. Har du fået det bedre? Det kan egentlig være, at vi skal rykke den her lidt opad, måske. Så man kan se det hele i skærmen. Nu vil jeg spænde mig på den her lidt længere ned. Der er godt nok meget forsinkelse på i dag. Ej, der er så færdig. Jeg prøver lige at opdatere min side engang. Jeg har også et minut, der kan løbe på. Så det går nok alt sammen. Åh, det er jeg ked af at høre. Jeg håber i hvert fald, at du får det bedre snart. Og det er selvfølgelig helt i orden, at man ikke ser det fuldt ud. Jeg forlanger slet ikke, at man skal gøre det. Men jeg synes, det er rigtig hyggeligt, når det er, I er med på. Så I skal bare sidde og snakke med mig selv. Men okay, det er jeg selvfølgelig også rigtig god til.
Og så har jeg lige lært et rigtig fedt tricks med en ruller her. Det var jeg lige skal fortælle dig om det. Det er når det er, man bruger sin udstansning. Altså man stanser ud. Og så er der sådan nogle små dulutter rundt omkring. Så kører man lige den her ruller henover. Det var godt nok smart. Jeg tænkte, at sådan en måtte jeg lige tage fat i. Jeg vil sige, at de havde en helt ny stunde. Så tænkte jeg, så må jeg prøve det. Der er der ikke noget klister på her. Ah, det kommer nu. Og sidst striber, hvad siger I så, hva'? Så står der en kamp klar. Dut! Min washi tape er klar. Så I kan stå og se det hele i dag. Det er fantastisk. Hej Tina. Og Tina skriver, så blev jeg klar. Skulle du jo lige have kaffen brygget her. Det er rigtigt. Min kaffe står også klar. Og god aften, Helle. Og Helle skriver, jeg er spændt på, hvad du skal lave. Ja, yeah, ser du det? Ser vi jo. Og Lisbeth skriver, hej. Og hej til dig, Lisbeth. Og hej, Solvej. Solvej skriver, god aften, pige. Og ja, der er på. Nå, vi hopper ud i det. Klokken 1:01. Nu havde jeg allerede fået det første fif her. Den her gemmer vi selvfølgelig til et eller andet andet. Det kan man jo lige så godt. Man smider jo ikke ud. Og god aften, Lenny. Lenny skriver bare, hej pige. Som I kan se, så er det en pyt knap frem, som jeg har fået af Helle. Jeg tror, det er fordi, hun synes, at jeg siger meget pyt. Men den er i hvert fald kommet frem. Og som jeg så har skrevet inde i opslaget her, så er der de her to præmierminde. En er sådan en sommerfugl med magneter på. Rigtig søde. Og det andet er sådan en stickers med sommerfuglen. Jeg tænkte, det er lige sol og sommersten, så hvorfor ikke en lille gave. Og den her havde jeg godt nok købt til mig selv, og jeg har lige brudt parken her. Men jeg har overhovedet ikke prøvet den på nogen som helst måde. Så jeg tænkte, så kan jeg lige så godt give den væk. Så det hele handler om, det er, at når I sidder og kreerer her sammen med mig i dag, så laver jeg et opslag, når vi er færdige med filmen her. Hvor det er, I så kan lægge jeres... hvad kan man sige? Det I har siddet og lavet i dag, det kan I så sætte op. Altså, tage et billede af det, og sætte det op i det der opslag. Og første præmien, den går til den her. Eller, der er den her, der er første præmien. Så den ved jeg jo ikke, hvem går til endnu. Og det her tænker jeg skal være anden præmien. Så I har til og med kl. 20 i morgen aften til at lægge det op, som I har lavet i dag. Jeg tænker, man måske ikke når at blive helt færdig med det, som man laver. Og det behøver ikke have noget med Tolling Studio at gøre. Det behøver ikke have noget med Tim Holst at gøre. Det behøver ikke have noget med Pia Annelise Hansen at gøre. Bare I laver et eller andet. Og så sætter op i selve opslaget. Så bare de her på højkant. Og jeg finder en vinder i morgen kl. 20. Helle skriver, lækre negle du har. I tak. Jeg tænkte, i stedet for at have ren orange, så kunne jeg prøve at have noget sort på. Bare lige for at lave en afveksling. Normalt plejer jeg jo bare at have ens farve, så... Men tak, Helle. Nå. Så en anden tricks. Den her. Det har jeg først lige fået at vide her for ikke så længe siden, faktisk. Hvis man tager den her og lægger ned på et meget, meget blankt plastik, eller for eksempel... Nej, det kan man ikke. I ved sådan en emballage, hvor der er sådan noget plastik noget. Plastik citek. Det har vi her. Her på posen her. Hvis man tager det her, som er glitter
essence. Hvis I så tværer det ud meget, meget, meget tyndt lag, så det er lige til at pille af 24 timer efter. Og så kan man stanse det ud, ligesom var det et stykke karton. Det er sagt mig smart. Havde jeg bare vidst det i går, så havde jeg prøvet det, så havde jeg været klar til i dag. Men jeg kan jo prøve det her senere, og så kan jeg gemme det. Og så kan vi se på det i morgen, hvordan det ser ud, om det er rigtigt, at man så kan stanse ud på det. Så den synes jeg var lidt sjov. Og jeg har selvfølgelig taget det hele frem. Og det var Embellish Muse. Og det er Clear. Clear Mark. Det er det der. Det er samme som embossing. Halløj. Og så er der embossing pulver. Det er sådan noget fint, fint noget. Det hedder Shimmering Pearl. Spændende. Og der er sådan en spray her. Og klistermærker må vi ikke glemme. Jeg kan ikke rigtig forlise mig med klistermærkerne, men sådan er det. Jeg har også nogle andre her liggende. Og så er der tusserne. Og dem har jeg simpelthen våget mig ud i at prøve. Normalt er jeg ikke til alkoholtusser. Men prøv lige at se her nogle flotte nogle, I har fået lavet her. Se lige. Det er meget fint. Jeg synes, det smager godt gået, når man tænker på, at jeg slet ikke er til alkoholtusser. Så ja, vi prøver. Vil du gentage, hvad der var med den flugrulle? Ja, det kan du tro, jeg vil. Det var Tina, der spørger. Flugrullen. Hvis det er, at du har stanset noget ud på din, på din cuttingmaskine der, og så er der lægget sådan nogle små nullerduller liggende på bordet, så kan du lige gøre sådan der, og så kan du lige rive det af og så ud. Put. Så er du fri for det der sidde og fumse med det, og ja, det er værre kostyr, man kan få en gang imellem. Så det har jeg tænkt mig at prøve i dag. Det har jeg også lige opdaget i dag. Der er meget, man opdager i dag, hva'? Men ja, indeni, der har vi så de her flotte blomster, og en wrap, og et simpelt sæt. Der følger altid sådan et hæfte her med, så man kan have det inde i sit lidt ringbind, man også får. Så er der, det kan være, at vi lige skal have dem her væk her. Vender den lige om, så I lige kan fornemme, hvad det er her. Så kan vi skal have den anden først. Sådan der. Her der har vi en yder, som vi kan lave som en stor. Så kan man proppe den her midter en, eller den her yder her på, sådan så man kun laver det som en almindelig kant. Derudover så er der to forskellige slags af de her. Der er sådan en med nogle blade på, og der er sådan en med nogle motiver på. Jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille. Og alt sammen, det passer sammen ind i hinanden. Også med alle de her ekstra halvøjer. Men bemærk, at det er altså to forskellige slags. Sådan, så man ikke sætter det op sådan her. Ligesom den er vist her. Men man kan jo vende den om, så skærer jeg også der. Det er rigtig, rigtig smart. Og indeni er der så også en, en lille en. Hvor der man både kan skære den ud, sådan så den er en hel en her. Eller man kan bruge den her, der ligger her, til lige at lave udstansningerne her. Og det samme også med stemplet, eller med dig, det er en hox, hvad er det der står? Sætning hox eller sådan noget, eller sådan. Det kan I se senere. Og her står der all your love, eller det er svært at se, når det ser sådan her ud. Vi stanser ud. Jeg har slet ikke stanset noget ud over de der blomster der. Fordi der lærte jeg også tricks, nemlig. Og jeg synes, det er ret fedt med det her sæt her, fordi du netop kan skære det ud i lige nøjagtigt de størrelser, du gerne selv vil have. I stedet for, at du sidder der med et kæmpe ark og tænker, fuck man, det blev ikke særlig godt. Men man skal være ops på, at bruger man den yderste, og bruger man de andre her, eller
godt starte her med at sige den yderste her. Så ser det ud til, at det er en A5 størrelse. Og ja, det er korrekt. Det skal man være meget ops på, at den er stor. Så den kan ikke bare komme ind i diverse skæremaskiner, hvis det er, at man har den liggende på den her led her. Eller var det den her led, de viste? Det kan jeg ikke huske nu. Der var i hvert fald en af dem. Men jeg har taget min Gemini frem. Min elektriske. Og det har jeg gjort, fordi at min ene arm, min højre arm her, den er gået lidt i krampe, og den sover lidt. Og nej, det er ikke en blodbob. Bare roligt. Det er ikke en blodbob. Men der kan man i hvert fald lave alt muligt forskelligt. Men man kan også gøre det, at man kan lave det mindre, sådan så det også kan være på et mindre stykke papir. Så på tvivl ikke, man kan bruge det hele. Og jeg ved ikke, om der er flere sæt tilbage, end hvad der er, om folk har fået og altså noget der. Så jeg kan kun tage højde for, at jeg selv har fået. Og jeg ved, at nogle af jer har fået, og I har sat nogle fede billeder op af de der. Jamen altså, de er så flotte og så fede, dem I har fået lavet. Så. Og til en anden gang, man behøver ikke at spørge, om man godt må smide et eller andet op på siden. Altså, jeg tager det sådan lidt ligesom en hyggeting, at I bruger også siden til andet end kun lige mine ting. At I så også laver nogle af mine ting, det, så bliver man jo glad indeni. Nå, det var dejsende her. Og jeg har lavet en, da det var, vi lavede en åben halløjtægt, der gennemgik jeg også alle de her fede papirer. Og det her, det er sådan en glimmer noget der. Gør man sådan, så får man ikke noget glimmer på sig. Overhovedet. Og det synes jeg er så fedt. Og der er sådan nogle fede nogen her også. Men det kigger vi på. Jeg har også taget lidt flere frem. Som ligger herinde bagved. Hej, de skriver hej Pia og hej Heidi. Jeg har så også taget en stor plade frem her, til hvis det er, at vi skal stemple noget. Og jeg har taget min stamping buddy frem på Tim Holst, som også er en Tonic Studio produkt. Og jeg så glemte jeg også at sige min film tidligere. Det her er også en Tonic Studio produkt. Og den sorte, jeg også har, det er også en Tonic Studio. Så jo. Jeg er da lidt ind i det. Og her er der sandwichen til til min Gemini. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det korrekt, men ja. Jeg tænker først og fremmest, at vi skal lave en base. Så vi skal lige have fat i min, det er godt nok ikke en Tim Holtz ting eller en Tony Studio. Det er sådan en her. Whoopty, den ligger lige op her. Jeg vil godt have en A5 størrelse nemlig. Og det her papir, jeg bruger her, det er Crafters Communion Nena Classic. Og man kan købe den hos Hobbyboden, men du kan også købe den hos Hintz's Hobbyverden. Og det kan du faktisk også med alle de andre papirer, jeg har liggende. Fordi de kører meget i det her med Tonic Studio. Og det synes jeg er så fedt. Og Nuvo ting også og sådan noget. Og hold nu øje, fordi nogle gange så kommer de altså op med et par fede tilbud, skal jeg lige hilse at sige. Jeg kan desværre ikke selv være med lige i øjeblikket, men ja, jeg må nøjes med min kit. Det er fint for mig. Nå, skal vi se her, den er næsten 30. Den er 29,8. Hvis man nu er i tvivl, og man ikke regn, og min hjerne er lige stræk, så kan man lige hurtigt gøre stand der. Lige lave en bøj. Og så kan man altså lige lave den herned. Og så kan man huske, at det er den sorte, man skal bruge. Sådan der. Sådan. Vi laver en til. Jeg skal lige se. Skal jeg den her væk her? Det var rigtigt sådan der. Og så skulle jeg også have en den vej. Eller skal vi bare tage den vej egentlig?
Jeg tænker, vi skal prøve at lave sådan et flipboard. Ellers så kan vi prøve at tage det som sådan en her. Lad os lige se. Det kunne jo ikke godt. Okay, jeg kan ikke se det her med fra. Så vi ved, den der falder om. Det gør vi på den her. Den er smart. En god idé, det er, når det er, at man skal lave sådan en, et foldekort her. Så sørg for kun lige at folde ud i siderne her, hvis det er selve dejen her, at man skal have skåret ud. Og det er det lige i det her tilfælde. Og jeg vil også godt lige have den her ring med her. Det vi skal have gjort, det er, at vi skal have skåret op til der. Vi skal kun have skåret den her ud her på formen. Så det her nede, det må ikke blive skåret ud. Der er noget her, jeg har lavet helt forret. Hov, så var jeg lige skulle vente den om, inden jeg begynder at lægge den alt for meget lige her. Og klippe klister og noget. Lad os prøve at hoppe ud i det. Vi har alt at vinde, og inden der er tæve. Og husk nu, jeg er ikke hurtig til at lave kort. Så det kan altså godt lige tage lidt længere tid end som sådan. Vi prøver lige at køre den igennem og se, hvordan det kommer til at se ud. Det jeg gør, det er, at jeg har min lille lag først. Så har jeg min den der glashalløj der. Det er sådan en... Hvad er det? Frostplade hedder det. Og så er det en magnetplade. Og så lægger man den her den anden vej her. Så skal vi huske, at det var kun den ene af dem her, vi skal have skåret ud. Så vi skal lige have... Det bliver straks værre det her, hva'? Jeg er lige ved at tro, at jeg godt kan gøre det på min... Ej, det er ikke skidt det her. Jeg prøver lige at hente min den anden. Den er måske lidt nemmere, når man skal bare lige gøre det med den der. Der må jeg sgu hellere lige stå op. Jeg har sådan en fold away ting. Der kan den godt være i. Når nu er det kun er en... Nu skal jeg den her ud. Så sætter vi den her helt op til her. Helt ud til min kant. Så vi er 100% sikre på, at vi ikke får det skåret over. Eller jo, vi skal have det skåret over, men kun det her. Og. Så putter vi også lige et stykke tape på her. Og så lægger vi den her på. Og lad os se, om vi kan det. Den vil ikke køre igennem. Jeg kommer den. Som sagt, min arm har ikke så mange kræfter i dag. Så. Og den har også sagt ordentligt knæk her. Pia, og velkommen til. Nå, lad os se, om den har gjort det. Ta-ta-da! Vi sætter lige den her væk igen. Jeg vil give mig lige det der tape her. Jeg vil lige have tapen forsigtigt af her. Sådan der. Og... Sådan der.
Og så har den ikke taget det hele vejen ned til, kan I se det? Det var øv. Ah, vi må se, om vi kan få den på igen. Så må jeg bare holde øje med tapen her. Og nu driller det hele selvfølgelig, det er jo klart, ikke også? Sådan der. Og vi putter også lige her på. Og så er det kun det der, der skal skæres. Ja, så gør vi sådan her, så holder vi bare øje. Så prøver vi. Vi kan selvfølgelig også bare gøre den anden vej. Sådan her. Jeg har slet ikke musrit i det der i dag. Det er da helt vildt. Jeg lægger den lige op til den. Ja. Og oh. Det er med vilje, at mine flapper ikke sidder fast, fordi ellers kan jeg ikke åbne eller lukke den. Nu skal vi så lige holde godt øje her, når det er, jeg kører igennem her. Nu bliver det skævt, kan jeg se. Ej, ved I hvad? Den dropper jeg sgu, den der. Pyt med den. Vi går videre til næste. Det blev ikke lige sådan, som jeg havde håbet. Og nu sidder der sådan noget stærkt klister her. Nå, vi gør det bare på en anderledes måde. Væk med den der. Hej, hej. Nå, vi beholder det her lige helt fremme. Og så tænker jeg, at vi skal måske prøve noget... noget lille her. Se lige hvor flot. Og jeg tænker, at vi skal have skåret det igennem. Lægger den der væk her. Og så bruger vi den anden i stedet for. Det kan min arm slet ikke. Nå ja, så prøv at se her. Så tager man lige den her ruller her. Dyt. Så har man ikke noget dudelut på bordet. Og den her, den er sammen. Så det er 14,8. Vi skal have den lige igennem her. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have den yderste kant, som den her. Men jeg synes, det er synd, at man... jeg skal gå glip af alt det der, der er herinde i. Jeg skal lige have den her med her. Så jeg tænker lige, at vi bare lige lægger det her op til at starte med. Jeg skal selvfølgelig bare lige have den lige. Det er jo klart. Sådan der, tror jeg, så er den der. Der. Og vi tager den her. Just in case. Jeg lægger det her på. Kom, nej, vi skal lige have klippet det her ud. Se, der har vi jo den her på Tim Holtz af. Jeg skal jo ikke bruge noget af det der op alligevel. Så jeg tænker bare, at vi skærer bare selv ud.
Hvis den altså vil. Der er bare ikke noget, der lykkes for mig i dag, kan jeg sige. Sådan der. Væk med dig. Og så lægger vi lige den her på igen. Og det er lige meget, hvor den bliver lagt. Man kunne også godt klippe noget mere af, hvis man gerne vil det. Jeg klipper også lige hjørnerne af. Sådan der. Vi vender den op. Vender for den. Og så tager vi lige en top skæreplade. Og så kører vi den bare igen. Se, hvor lækker. Ja, tak, tak, du ved, hvad det gør jeg. Godt hele. Skål i kaffe. Jeg havde ikke taget højde for, at min symaskine stod lige ved siden af her. Åh ja, dem her gemmer vi lige. Dem skal vi bruge senere. Det er bare så løjer. Der er lige her fine nogle her. Åh, den sidder godt nok fast. Nå, som jeg har fået ved, så kunne man bare lige kunne gøre sådan til. Ta-tam! Så er den ren. Åh, kæft, hvor det er effektivt, det der. Den her gemmer vi selvfølgelig. Og så tager vi den også lige her. Ui, ui, ui. Sådan der. Der er ikke et øje, der er tørt her. Hold fast. Nu kører det. Nu kører det, kære venner. Kan I mærke det? Jeg kan. Jeg kan godt mærke det nu. Oh my god. Sådan der. Vi skal også prøve at have det der lim af mine dej her. Nå, det kan vi gøre bagefter. Slip på mig, tak. Så skal vi lige have den her ud. Bare se, hvor fint den er. Den har også embosset det med det samme, så det er så fedt. Det er så fed en maskine, altså jeg er så glad for, at jeg har fået den i sin tid. Vi skal lige have den her udstikker ting, så vi lige kan få det hele væk her. But, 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 but. Ja. Sådan der. Og så har vi lige vores baggrund her. Det kan vi have her på. Sådan der, så er den klar. Vi tager så det næste, vi skal have på. Det er helt krimskrams her. Det er altså rigtig smart, når jeg sidder og ser alle de der Tonic Studio-damer der, når de sidder og laver det. Så gør de det helt klar, og så skærer de det igennem. Tju, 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 siger det. Og så er det, at man skal prøve at følge med, så tænker man, okay, godt så. Det er satme svært. Så heller det tager lidt lang tid, synes jeg. Nå, så skal vi også have det her. Jeg skal lige have sat den her på her. Jeg vil ikke rigtig miste nogen af dem, nemlig. Og den her på. Sådan der.
Så tænker jeg også, at vi skal have den her. Jeg håber lidt, at den kan være herinde endnu. Det kan den lige. Var det heldigt, eller var det heldigt? Pju! Hvad skal vi nemlig have her i? Tror jeg. Måske. Prøv lige at få tape på. Sådan her, og så vender vi den lige om, inden vi sætter tapen fast, og ser om den dækker det hele her. Det er kun lige på et hængende hår. Vi skynder os at proppe den ind i, og ser om det kan lade sig gøre. Og husk nu, når det er, man laver den her sandwich. Ej, nu drejede den sig. Så skal man huske at vende toppladen om også. Der tror jeg den er. Så. Og min magnetplade, den er gået lidt i stykker. Men jeg gider simpelthen ikke ofre mere på den lige nu. Jeg synes, jeg har ofret rigeligt på det der. Jeg ved faktisk ikke, om den falder ud. Jo, det gør den sgu. Så hende der, Jennifer MacGyver, hun siger, at man godt kan lade den bare køre ud og fortsætte med alt muligt andet. Det kan man så ikke, kan jeg så lige konstatere. Den falder sgu ud. Jeg ved ikke, om det er fordi min er den store, hendes var kun den lille. Det ved jeg ikke. Ja, det tror jeg også, Heidi, det er kaffen, der har hjulpet lidt. Nu kører det bare. Og hej Nina. Velkommen til. Nå, skal vi se om... om den har gjort det. Ta-da. Ja. Så langt, så godt. Nej. Den blev vinderskæv her. Og her. Øv os. Og det næste, det kan vi jo så bruge til et shakerkort så. Så vi skal lave et shakerkort. Det var ikke kaffen, der hjalp Heidi. Desværre. Det er utroligt, at der er et menneske, der kan være så uheldig hele tiden, ikke? Jeg tænker bare, at det må da snart høre op. Nå. Ja, ja. Nogen skal vi jo grine af. Jeg skulle da godt, man har lidt selvironi. Eller hvad det hedder. Jeg kan da ikke forstå, når det er, at de så også gør det der med, at de propper tape på, når der man ser de der film der. Så piller de bare lige tapen af, som om, at det er bare ikke sidder fast. Men når jeg skal gøre det, så har jeg det tape over på alle fingrene her. Ej, det er også sådan. Nå, det er ikke det, vi skal sidde og gøre nu. Jeg smider den her ud. Farvel og tak. Ej, ved I hvad? Ej, vi gemmer den lige. Jeg fik lige en idé her. I kan jo sagtens bruge det her alligevel jo. Bare ikke lige på den måde der, jeg tænkte vi skulle. Men så kan jeg bare klippe noget af det af her. Altså. Ingenting skal gå til spil her. Sådan der. Det kan vi lige derovre. Så tager vi lige fnugrulleren her. Se. På mine fingre. Hold kæft, hvor er det smart. Nå, vi skal lave et shakerkort.
ja. Nå, så må vi lige gøre det på en anderledes måde, så. Det var lidt øve. Nå, jeg tænker, at vi lige skal bruge sådan en her. Vi skal lige se her, hvor bred er den her egentlig. Okay. Så vi tager... Hvorfor må jeg ikke bare på mit karton her? Sådan der. Jeg skal lige have noget over kanten, så er den der. Sådan der. Sådan. Der. Og så skal vi have en dims indeni. Det var jeg skulle tjekke kort i stedet for. Sådan der. Bup, bup, bup. Så er det tape der. Så skal jeg prøve at bruge deres eget tape. Det de har her. Lad os se her på den her dims her hele tiden. Så. Og den der. Det er måske bedre tape, det her, det ved jeg ikke. Så prøver vi. Hvor mange af jer sidder derude og har Tonic Studio kittet her? Han skriver, du er ikke den eneste, det driller for. Nej, det tænker jeg nok. Altså, det håber jeg da heller ikke. Ja, ja. Sådan der, så kører vi lige det der igennem. Det er bare sådan en ganske almindelig kant. Og sådan en skal vi også lige have lavet i hvid bagefter. Så jeg håber lidt, at klisteren vil blive siddende på de her to. Vi prøver lige at køre igennem. Jeg skrev den forkerte vej. Ej. Det er det, der går galt nogle gange med de her måtter her. Magnetmåtter. Så fik jeg skåret ned i. Nå. Det er ikke noget værd. Jeg trykker på pyt-knappen. Den får jeg trykket meget på i aften, tror jeg. Det er ikke den der, jeg skal pille i. Det er det, jeg skal have. Gør det stille og roligt her. Prøver lige så forsigtigt at pille det lille af. Sådan der. Så sætter vi det på det hvide. Sådan der. Vi fjerner lige det her. Åh, det ville da også være flot til at tjekke og koge det der. Jeg ved, om man ikke bare kan gøre sådan det egentlig. Computer, for jeg kan slet ikke læse, hvad der står derovre. Malene skriver, jeg har ikke kunnet finde ud af, om jeg overhovedet turde. Jeg kan godt forstå det, også fordi at med det nye og hvad hedder det med lovgivningen og alt det der ræs der. Men de har jo tænkt sig at køre det over til USA. Også
gør de i hvert fald, ved jeg. Så burde det måske blive lidt billigere for os, tænker jeg. Jeg ved det selvfølgelig ikke, det skal jeg ikke kunne svare på. Se, du vender den der forkert igen. Nu sidder jeg skåret ned i min magnetplade. Så bliver det altså dyrt. Prøv lige den her. Jeg skal jo så godt det her pianalyse, han sådan. Det sidder satme godt fast det her. Nå, jeg ruller op her og se, hvad jeg har skrevet. Ja, det er noget, jeg ikke kan se, Heidi, at du skriver, at jeg skulle vende den om. Pia skriver, vil gerne, men det er for dyrt for min økonomi. Ja, jeg giver jo næsten 500 kroner for det her sæt her. Nej, 330 sgu da. Og det er jo ret billigt i forhold til de danske sæt. Og den der på My Creative Scrapbook der. Der er det jo noget dyrere også. Der giver jeg næsten 500 kroner, og der er ikke engang nogen dice med overhovedet. Det er jeg sgu lidt øve over. Det skriver, så har jeg ikke rigtig noget, der dutter i aften. Synes det er fedt, du holder humøret oppe. Ja, det bliver jo nødt til jo. Jeg bliver nødt til at holde det oppe jo. Ellers er det jo helt galt for mig. Det jeg så tænker, det er, at vi kan så droppe den her ind her. Den her udenpå her. Og. Hvis det gider, vil jeg mærke. Sådan der. Og så tænker jeg lige, at vi laver hul herinde. Hvad har jeg nu siddende fast her? Det var den her, der skal om på den anden side. Eller også kunne vi lave et bam. Jeg laver det her som en cirkelhul. Vi laver den her sådan her. Kan I bare se. Nu skal I bare se løjer. Så tager vi den her. Og den her, der passer sammen. Der er ved at vælte her. Det bliver lidt dyre, når det er, at hvis det også er i USA, tænker du? Eller hvad? Pia skriver, nej for søren, det er bare dyre af. Og Malene skriver, jo, det er jo det, men også lige så meget, fordi portoen er mega dyr på de kids prøver. Hej Lisbeth. Hvor bestiller I fra? Tænker vi ser uden for EU, så kommer I til at betale importgebyr. Ja, og det er det, jeg betaler lige nu, Lisbeth, på den der mycreativescrapbook.com. Så når man ser alle de andre lave alt det her smarte her, så ser det bare så enkelt ud. Og men når man selv skal, så ser det ikke så enkelt ud. Nu lige med, at det skulle på. Og vi har Novo lim. Jeg har brugt det. Ja, jeg har brugt skud i det. Vi prøver. Det er gerne for. Og bare kaste ud. Det er godt nok et kæmpe kort, det her. Og jeg lige at prik to dut ud her. Put. Og her. Put. Ikke mere. Prøv igen her. Lad
skal jo sætte mig gøre det hurtigt i den her varme her, fordi det tørrer jo sætte mig hurtigt. Vi har været helt op på 27 grader. Lige nu står den på 26. Nej, 25 kan jeg se. Det var helt sindssygt, mand. Hvor fanden blev foråret af? Det blev væk. Så. Nu prøver vi. Der kommer lige en udrykning her. Så. Og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Det bliver lidt skævt. Men pyt! Så klister vi lige den her på. Jeg kunne selvfølgelig også bare lave forhøjning på den her. Men det synes jeg ikke. Den er sådan lidt i forhøjning i sig selv. Oh, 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 oh. Det gik så ikke sagt. Åh, ja, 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 ja. Vi prøver lige igen. Sådan der. Sådan der. Ja, det er så irriterende, når det er, at man sidder og laver noget, og så det bare siger, shup, så er det bare tørt. Men sådan er det jo. Hvor gjorde vi så? Den gjorde vi der. Jeg tænker, vi så skal have sådan en her inde i midten. Og vi skal lige have den her med. For ellers kan vi ikke vende det sammen. Og det er jo det, der er skide smart med det her. Det er, det matcher bare. Det er fedt. Sådan der. Tape på. Og nu skal jeg huske at vende den rigtigt. Og jeg vil altid have min saks herovre i den her side her. Nu hænger de herovre. Og vi vender den op. Ja, jeg huskede det. Hooray. Nu må det sgu da køre så. Hva? Så skal vi lige køre den anden vej i stedet for. Så fri for at skal holde. Smart. Så smart. Den her. Sådan der. Så er det sgu væk der. Og det gør vi da også lige her. Okay, man, vi har allerede snart været i gang i en time, men jeg har ikke engang lavet kort. Men.
Det er jo helt sindssygt. Jamen, det har vi snart. Lige om lidt. Lige om et øjeblik. Nu gik starten også lige med at skulle fortælle lidt af hvert her. Så har vi lige sådan en her også. Vi kan gemme til en anden god gang. Og så har vi den her til en anden god gang. Så er vi det her. Nu skal vi bare sætte øje her. Det er skidesmart det her. Så har vi lige tre dele i det her. Så fri. Kom nu. Tak. Jeg slap. Så har vi sådan en inderkant her. Så. Ja. Det er ikke den, vi skal bruge. Det er den her. Det sidste væk her. Sådan der. Og derudover så vil jeg lige have en lilla her. Og der vil jeg gerne have. De to her. Og for at man lige kan få dem til at sidde ordentligt. Skal jeg bare se. Kan vi se hvor meget det fylder det her. Jeg ved godt, det ikke ligger rigtigt lige nu, men jeg skal bare lige klippe først. Sådan der. Og ast, hvor det flyder i dag. Nu skal jeg bare se her. Så kan man lige vende den her om. Og så kan man lægge den her ind på. Nej, det er sgu en forkert masse papir. Sådan der. Og så kan man lægge denne her. Og denne her. Kom nu, lille ven. Den vil slet ikke. Men det skal den. Hvis vi lige starter med at lægge den her yder på. Sådan der. Og så skal vi lægge den her på. Tunge lige i munden. Sådan der. Og det. Og så piller vi lige den her væk. Sådan der. Begynder vi at proppe den på. Og ind i maskinen. 1, 2, 3. Den anden vej. Jeg elsker varme, men uha, det bliver varmt at sidde oppe på hemsen under en loftet. Uha, ja, det kunne jeg godt forestille mig, Helle. Priha!
dejen i stedet for. Og ja, hvorfor tænkte jeg ikke på det? Selvfølgelig. Ja. Men det er godt, man kan få nogle fif. Jeg skal også bare lige nå at læse dem. Der burde være sådan en knap, der sagde burp, hver gang I lige skulle fortælle mig et eller andet med, hvordan jeg skal gøre det. Ja. Her hvor det kører. Skal vi se, om den vil nu. Det der småtterilim der, altså jeg vil blive pippelip af det. Det er de der tape her. Sådan der. Bare så løg. Så kan vi lige give den her fast. Nå, vi har noget af det her af. Pyt. Det går sgu nok altså. Sådan der. Men inden vi gør det, så tror jeg lige, at vi skal have lavet den her der. Altså ikke, det er den der. Jo, det er den her i. Jeg skal lige have lavet noget. Hvad hedder det? Mellem, hedder det. I den her størrelse her. Ja. Det har lige sådan her. Det er paper koncept, og den her, den er på 150. Kan jeg se, den der ligger her? Yes, det er det her. Sådan der. Husk nu konkurrencen. Det er, at man skal sidde og lave et eller andet sammen med mig nu her, og så sætter jeg et opslag op, hvor det er, I så skal lægge det i. Lægge det op, et billede op af det, I sidder så og laver, imens at I ser mig. Ej, piger. Så må den kunne sidde fast. Det håber jeg. Og første præmien, det er en dej med tak. Og anden præmien er nogle sommerfugle. Så husk at deltage, mine kære venner. Sådan der. Og så fjerner vi den her op. Og så skal vi lige lave noget heating button. Kender med at kun få lavet et kort. Men det gør jo heller ikke noget. Pyt skidt, skidt pyt. Jeg skal lige have min varmestol her. Lige få smidt sådan en hvid en her på gulvet. Buit. Og så synes jeg lige, vi skal have de der hiver der.
Vi skal lave nogle nogle dimser på. Ui. Ved du hvad, vi tager sgu min plade her. Vi kan sgu også bare lige bruge den her lille dutlidut. Det er da nok lidt smartere i stedet for. Nu har jeg også endelig fået puttet klister på mine magneter her. Så de kan svære for i. Så sætter vi den bare lige her. Vi sætter en stor en her. En lille en her. Og så skal vi huske at have clear op. Sådan der. Hov, vi skal lige fjerne den der. Sådan der, yes. Og lige kan vi lægge den sådan her i stedet for. Vi skal så lige rette den her. Sådan der. Og så prøver jeg lige noget af det der antistatisk pulver. Som har sådan en parfume lugt. Jeg tænkte, vi skal jo have så mange teknikker med som overhovedet muligt. Sådan der. Og så prøver vi den her. Og se om den er god. Vi kan lige tage den her, så vi gør det på. Den mærkes i hvert fald, som om den er godt fedtet. Det er jo skide godt. Sådan der. Og vi tager den to gange her. Hvis jeg så lige kunne finde noget papir. Nå, det kan vi ikke. Var det typisk mig? Så fandt jeg noget. Sådan der. Vi tager lige den her op. Butt, butt. Og vi tager lige den her. Og den er selvfølgelig klistret, det er jo klart. Sådan der. Wow, det ser flot ud. Det jeg gjorde, det var bare, at jeg tog lige en lille og en stor blomst og puttede på. Og det der, hvor tapen har siddet, selvfølgelig. Det er klart. Jeg tager den lige sådan her. Og så tager jeg lige min varmestol. Jeg varmer den lige godt op. Og så tager jeg den nedefra. Og pas på, at det ikke brænder på. Det kan vi ikke se det der oppe. Så begynder det at smelte. Kan I se det? Sådan her. Så lægger vi den her ned igen. Nu kan vi jo se, hvor den skal ligge henne. Og vi skal lige putte det her på igen. Sådan der. Og så lægger vi den her.
Der er fest og farve i byen her. Jeg ved ikke hvorfor. Om det er fodbold eller hvad det kan være. Og vi putter lige noget mere på. Sådan der. Så hvis I kan høre noget musik og noget lidt larm i baggrunden, så er det bare dem, der spiller høj musik. Jeg må ellers lige proppe det her op i med det samme. Sådan der. Og så varmer vi lige den her. Og vi bliver nok nødt til at tage en pincet, fordi det bliver rigtig, rigtig varmt. Sådan. Ja, nu går det hurtigt. Men også fordi varmebørn her, den er varm. Vi sætter den her op igen. Den gang sætter vi den ud fra her. Så vi også får den lidt ned i de andre sider her. Vi putter lige det her på. Og her på. Og så synes jeg ikke behøver mere end det. Så vi sætter en stor en op her. Og en lille en. Sådan der. For der er lige noget ned her på os. Men det gør ikke noget. Pyt. Så det er lige det her væk her. Sådan der, og så skal vi lige her varme dem her. Pincet. Så tager vi lige de sidste to her. Det gør jeg altså sådan, så melonen lige kan nå at køle lidt ned. Så er en vådserviet her. Og så tørrer de her af. Sådan der. Vi kan også lige lade dem sidde på, det gør ikke noget. Jeg vender dem bare lige om, så de vender opad. Sådan der. Så skal vi have lagt den her ind her. Jeg kan bare lige finde ud af, hvordan vi gerne vil have den lagt. Vi skal have den her ovenpå nemlig.
vende den ene vej eller den anden vej. Jeg tror, vi vil have det med heroppe af. Sådan der. Så jeg tror lige, jeg limer det her på først. Herpå. Jeg tror, det bliver nemmere for mig. Så skal man selvfølgelig bare sørge for, at det er bunden, man vender ned af, ikke? Ja, de sidste par dage her, jeg har slet ikke kunne koncentrere mig overhovedet om nogle af de ting, jeg skulle lave. Jeg har sågar prøvet at få min juni måned, eller juli måned til at blive pæn i min bullet journal. Men problemet er bare, at det kunne jeg ikke. Og så her i nat, der kunne jeg bare ikke sove. Og så tænkte jeg, okay. Så går jeg sgu ind og laver min bullet journal, hvis det er, at jeg lige kan finde på noget. Og vupti, så kom det bare til mig. Så min juli måned er blevet rigtig, rigtig flot. Så skal vi lige have det her på her. Og angående den der film, der jeg havde lavet tidligere. Det er jo ikke alle ting, jeg har jo. Det skal jeg lige skynde mig at sige. Jeg har kun hvad der er I så der. Og det meste af det er noget, jeg har fået i mine månedspakker. Og jeg synes, det er billigt, fordi de her stempler og de her dies, de kan simpelthen ikke købes andre steder. De er kun til månedspakkerne. Og det synes jeg er lidt blæret. At man kan have noget, som ingen andre ellers har, ud over de 100.000 millioner, jeg ved ikke, hvor mange der ellers har i månedspakken her. Det jeg gjorde, det var, at jeg lagde det lige over på min hånd, for lige at fjerne det overskydende lim. For at det ikke klatter ud. Og især nu her, når det er varmt, så kan det godt klare det rigtig, rigtig godt. Sådan der. Og så limer vi den kun på her, hvor det er, der er det lille af. Sådan der. Der, og den sætter vi ned på her. Nå jo, jeg havde taget den her jo. For at de kan få det store tryk. Jeg kan få noget af det her imens. Nå, skål i kaffe. Jeg har glemt alt om min kaffe her. Pii, det var godt nok blevet koldt. Men skidt pyt med det. Sådan der. Jeg ser bare løjer her. Hvad siger I så? Det er ikke meget pænt. Det vi så lige gør, det er, at vi laver lige nogle flere af de der blomster der. Og så skal jeg vise jer et andet trick, jeg har lært. Jeg ved ikke bare, om det er kun mig, der har lært det, men... Der er nok mange andre, der også ved, hvordan det er. Vi tager lige den her. Og vi tager noget vellum. Og. Skal vi lige have vendt den her om. Whoopsie. Vi skal lige have tørret det her stykke af her. Og for pokker, der fik jeg lige fingeren i klemme af to magneter. Det skal man altså passe på med. Hvad? Så var der en dims her. Hvor kom du fra, Levan? Jo. Jeg vil lige have tørret den godt og grundigt her.
Ja, så kan vi altid klippe det til. Og vi bruger lige det her pulver her igen. Jeg laver bare lige to af hver igen. Der gik lige ged i det hele her. Er I alle sammen med, eller hvordan? Jeg kunne lige pludselig ikke se noget her. Jo, der kom det. Lisbeth skriver, det er blevet flot. Og Solvej skriver, flot og skøn farve, den lille. Ah, den er rigtig lækker. Når vi putter lige på her. Vi tager lige og gør det. Og sned af her. Trykket på det der, så vi giver den lige en gang mere. Godt nok noget fedt i stedet det her. Hold da. Det er, man skal proppe det her pulver på sin egen finger. Jamen hvorfor ikke? Det kan være, at man ikke laver fede finger på sit papir. Nu, vi vender lige om igen. Slut. Ikke med dem. Og så laver vi lige noget. En bossingting her. Har jeg ikke en lille en, ikke? Det kunne da være lidt fedt, hvis man havde en lille. Det har jeg faktisk. Ej, må det være, vi beholder den der shiny ting der. Det så faktisk skide godt ud. Med det der shiny. Jeg fjerner noget her. Nå jo, jeg viste heller ikke, at jeg har pensler fra Tonic Studio. De er altså ret fede, skal jeg lige så sige. Og de er faktisk ikke ret dyre. De er rimelig billige, synes jeg. Og de kan fås inde på Hobbitik. I hvert fald der, jeg har købt mine. Og det er også der, jeg har købt mine, næsten alle mine andre ting ud over Tonic Studio og så lidt fra hobbybåden. Sådan der, og så varmer vi lige det sidste her. Så tager vi hurtigt oppefra, og så kører vi ned under. Og hvorfor ned under? Det er for, at vi ikke kommer til at få det til at splatte helt ud. Og prøver ikke at brænde det. Man kan også risikere at få papiret til at krølle helt vildt, hvis man gør det oppefra. Eller man kommer til at puste noget af embossingpulveret væk. Sådan der. Swup, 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 siger det. Og så skulle jeg vise den her smarte måde her, jeg har lært. Der er med den lille her, og med den store. Nu klipper jeg lige dem her ud.
så tror jeg lige, at jeg tager min lille cutter. Der er en ved at blive en fugl her. Ja, den havde jeg sat her. Hold da kæft. Nå, nu skal I se. Det er skidesmart, det her. Man sætter selvfølgelig lige sin maskine fast. Og så gør man det, at man først stempler ned på et stykke papir her. Bagefter så skærer du det ud på et stykke papir her. Og så kan du lægge den hen over her. Og så kan man lave et mærke, så man ved, at der og den der, den passer sammen her. Og så skal man bare lige have rettet det til. Det er cirka sådan her. Og vi skal lige have den her ind under. Kan vi lige også have den her til at passe sammen. Yes, bingo. Og nu ved vi, at mærket sidder deroppe, og mærket sidder her. Så skal vi bare lige have det her til at sidde sammen. Sådan der. Og så tager man sin dej. Der. Og får den til at skal sidde på her. Sådan der. Så fjerner man den nederste. Man burde nok proppe tape på, men det har jeg ikke lige gjort. Og så kører man den ind hjem her. Sådan der. Den første. Helt perfekt skåret. Man kan selvfølgelig også bare lægge den her henover. Og så lægge den her direkte på pladen her. Det kan man selvfølgelig også godt gøre. Så det er bare den her, man skal have til at passe sammen. Det gør den i hvert fald ikke der. Eller ikke her. Man burde også lave sådan et mærke på sin dej, ikke? Det kan godt tage evigheder, kan I se? Den der, tror jeg. Yes, vi har den her. Sådan der. Skal vi have den her herop. Der. Og vi sidder ordentligt fast her. Og trykker ned. Ui, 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 ui. Tina skriver, så fin er jo helt optaget af at arbejde lidt ved siden af. Nå, hvad laver du? Må vi høre? Laver du flere tags, Tina? Og så tager vi også lige den lille. Og der opdager jeg noget smart med den lille her. At den laver kun et hak et sted på blomsten. Men det kan man ikke. Jo, man kan godt se det her. Og hvad laver I andre egentlig, imens I sidder her og kukkelurer med? Hvor var den anden? Der er henne. Den var der. Ja.
Jeg er jo nysgerrig for, hvad det er, I sidder og laver, mens I sidder og lytter med her. Sådan der. Så. Og lige en mere selv. Nu kan vi bare lige lade den blive i. Hvorfor gjorde vi ikke det før? Oh my god. Det kunne bare gøre. Nej, det kan man ikke. Man kan ikke se det ordentligt. Puh, jeg har det hot. Kom nu ikke her, lille ven. Vi skal altså være færdige i dag. Kom nu. Det er den, der skal sidde der. Sådan der, der var den der. Tina skriver, jeps, flere tags. Og Heidi skriver, kort. Okay. Det er 3D-kort, Heidi. Så har vi 2 af hver. Det er vist rigeligt. Passer vi lige på de her. Ja. Butch. Så lader vi den her væk. Sådan der. Og lad os se, hvad vi så kan komme frem til her med vores kort. Kender I det, at man føler, at der kravler et eller andet på armen, så er det bare ens eget hår. For helvede, mand. Og se, hvor fint den er her. Så tager vi lige vores... Hvor er den hen? Den er derovre. Den her, den her og den her. Det gør det her. Sådan der. Lad os se, om vi kan også finde den lille her. Den var her. Så er det noget smart, at man så kunne gøre sådan her med at lige klippe dem lidt længere indad. Det skulle give noget bedre effekt, har jeg lavet mig fortælle. Men om det er rigtigt, det ved jeg sgu ikke. Det må I vurdere. Og nu fik jeg jo heller ikke rigtig prøvet det der med at skulle farve. Men ved I hvad, det kan vi lave en kaffepause og filme til. I stedet for. Tænker jeg. Det kan man nok godt. Kan vi ikke det? Bare ikke i dag. Nå, skal vi lige skåle i kaffen, inden vi lige sætter blomsterne på her. Sådan der. Skål i kaffe. Så vender vi lige dem her om. Vi tager så den store til de store. Og så trykker vi bare ned. Jeg skal bare lige komme tættere på, så I kan se det her. Og Solvej, se lige, jeg laver blomster. Ikke også? Så trykker man bare ned her. Man skal selvfølgelig lige passe på, at man ikke får trykket for hårdt, fordi det er jo kun mellem. Eller mellem, det er meget taknemmelig, vil jeg sige. Sådan der, og så tager vi den. Og så vender vi den om. Og vi skal lige køre rundt her også. Og sådan der. Og den her også her. Hov, der røg en af bedrene af. Kan I se det?
Jeg skal passe lidt på. Jeg vil skrive og lave kort. Puslespilsprikker. Sikkerhedsnål, pynt. Og prøver nye stempler. Lyder spændende. Og Lisbeth skriver, har lige lavet et par akvarelfarver, og nu er jeg ved at redigere nogle scanninger, som skal blive til klistermærker. Det lyder også spændende, Lisbeth. Jeg fik lige set noget af min tatuering på armen, kan jeg se. Nå, nu har vi vendt den op. Og så nu skal vi jo passe lidt på den her, fordi den er jo lidt skrøben nu. Så vi gør bare lige sådan her. Og så tager vi den lille her. Med de små blomster. Ej, så jeg siger, man skal passe på. Sådan der. Kan vi se, om vi kan prøve at lime den der fast her på. Det kan vi nok godt. Det tror jeg godt, det kan. Bare lige sætte den, bare lige sidder lidt. Nå, ellers må vi klister den på bagefter. Og så tænker jeg, så vi lige skal have dem her nede i midten her. Og vi skulle så gøre det til sidst. Det er også fuldstændig flikket her. Jeg har virkelig været hård ved de der vellum, må jeg sige. Sætter vi den her. Jeg tror, vi sætter den her herop. Der. Det skal nok sætte sig. Det er ikke i tvivl om. Skal vi se her, hvor det går i stykket der. Man propper jo så bare ind under her. Det gør ikke så meget. Sådan der. Der. Og så tager vi den store her. Kan vi ikke have den ind under her? Det kan man sagtens. Det kan man ikke se. Så skal vi sætte den her ned. Ja, vi sætter den der op. Ind under her. Så tror jeg ikke, man kan se det rigtigt. Vi lægger den ordentligt her. Sådan der. Så kan man ikke se det. Så skal vi selvfølgelig bare have den anden til også at sidde fast. Jeg er ikke lige så god i fik som min bogbinderlim, det må jeg sige. Men det er igen, det er en smagsag. Nogen kan godt lide det her Novo lige. Og andre kan ikke. Jeg synes, jeg rykker det højere og højere opad. Det skal vi ikke. Sid nu fast. Sådan der. Så putter vi lige noget dødt på her. Skal vi bare lige have noget skrift på, så er kortet færdigt. Sådan der. Klister sig fast på pokker. Den er ved at sætte sig. Super. Sådan der. Nu tror jeg, den er der. Lige med, hvilken prop hører til hvad. De er jo ens jo.
Sådan der. Nå, skal vi bare have noget tekst her? Man kunne jo også have taget sådan en her, som man for eksempel også har lavet at putte på, hvis man hellere ville have det. Men jeg når jo desværre ikke at lave så meget mere nu. Desværre. Den er godt været inde i ovnen der. Nu tager vi bare den her. Ja, så kan vi da også godt. Nej, den er der. Den er herinde. Den der hører til her. Hvis man vender den rigtige vej. Sådan der. Yes, nu er den der. Godt, så skal vi lige have det sidste på. Jeg tænker, vi skal have noget almindeligt lilla i baggrunden. Sådan der. Det sætter vi lige tape på. Nu skal vi jo til at skynde os lidt. Vi har jo været i gang i halvanden time nu. Sådan der. Og så tænker jeg måske, vi skal have noget... hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Noget shiny glimmer noget her. Eller skulle vi tage... jeg tror, vi tager det der glimmer. Det skulle blive dødt. Kan vi måske lave det inde i en af de her? Det kunne jo være lidt fedt, ikke? Hvis man lige kunne lave det her i. Ej, der mangler det en lille dut på. Jo. Hvad har vi ellers gemt herovre? Lad os lige se her. Og vi kan da bare tage en af dem her. Så gør vi det bare anderledes. Gør sådan her. Passer det ikke meget godt? Jo. Og så tager vi... så tager den her. Nej, så skal vi tage den der bling bling noget. Så tager vi den her. Jeg kan lave den midt på, fordi så kan jeg lave den her om til en chevekrop bagefter. Det bliver så bare ikke i dag. Sending hugs. Sender en masse krammer. Den siger alle det samme. Ja. Og det var der. Og den skal vi også lige huske at vende op. Sådan der. Gør vi lige sådan her. Sådan. Og ind med maskinen her. Man kunne jo gøre det, at man lige klippede kanterne her, hvis det var, man havde lyst til det. Jeg synes, at det skulle have blevet meget okay. Og bare så tager vi lige rulleren her igen. Kom så. Jeg tror, den trænger til at få skiftet. Eller så er den bare svær med at få de der glimmer op her. Vi fjerner lige den der. Og vi har den her som baggrund. Kommer af, min lille ven. Tak for det. Sådan der. Og så kommer den her. Lad os se, hvor fint vi kan få lavet den her. Åh, det bliver smukt det her. Man kunne så også lave et lag mere og lægge det forskudt, sådan som man får skygge på. Nø, det er jo op til en selv. Man kunne for eksempel lige lægge en sort en bag i, eller et eller andet i den dur.
Måske også en hvid en. Det ville da også være en fed ting. Sådan der. Ej, hvor er det flot. Der er ikke et øje, der er tørt her. Og bare se, så har jeg den her til en anden god gang. Hvor jeg så lige kan proppe den her ind i. Nej. Det er så smart. Så skal vi bare den her på. Her på. Yes. Vi tager så lige limen her igen. Og jeg tror lige, jeg propper den her på en pincet. Klasker det bare på her. Og så lægger vi det lige op på armen. Så vi ikke har alt for meget lige med over på. Sådan der. Og så gør vi bare det sådan her. Prøv lige at se. Det ser sægt mig godt ud. Jeg har helt pjattet med det der bling bling. Sådan der. Og alligevel fik jeg for meget lige med på. Det er typisk mig. Men prøv at se. Åh, I kan ikke engang se det. Og så hvis jeg gør sådan her, så kan I se det. Ja. Okay, det går måske ud i et. Det kunne godt måske være, at det bare skulle have været en hvid en, der skulle have siddet der. Nå. Vi putter lige et par puder på. Har sådan her. Og de her runde puder her, det er Sticky Toms fra AC. Nok, at jeg har købt dem hos Hobbitik. Sådan der. Kan vi lige vente den rigtige vej? Sådan der. Se så. Uden for meget lys på her. Jeg ved ikke, om det hjælper nu. Så prøv lige at løfte begge lamper op her. Bare så man ikke kan se flere blomster her. Skal vi se, der er lidt... Jeg ser, den buler det herinde under. Nå, det er ikke nok at være. Men det blev da rigtig fint, synes jeg, der satte. Det blev ikke lige sådan, som jeg havde regnet med og håbet på. Men ja, man kan ikke vinde hver gang. Og nu var det jo første gang, jeg lige sidder med det her, så man skal nok øve sig noget mere. Men som jeg plejer at sige, jamen jeg... tester jo alle mine ting online, sådan, så I også kan se, at man er altså ikke perfekt allesammen. Selvom jeg gad da godt at være perfekt, men nej, så ville jeg få et kedeligt, tror jeg. Nå, mine søde venner. Jeg vil sige pænt tak for i dag. Og husk nu, at jeg laver et opslag inde i gruppen. Med hvad I har lavet. Nej, jeg laver et opslag med hvad jeg har lavet, hedder det. Og så lægger I ind under opslaget, hvad I har lavet her til aften.
Og den første, jeg trækker, er den første vinder, som vinder Galicia. Den her på Tonic Studio. Det er en tag med en folder til. Og den næste, jeg trækker, får sådan nogle stickers her. Og nogle magneter. Så rigtig god fornøjelse med at blive færdig med det, I er i gang med. Og jeg vil sige tusind tak for i aften. De har været super, super hyggeligt, som sædvanligt. I nogle dejlige mennesker. Og så vil jeg bare sige, at vi ses. Og pas nu godt på jer selv. Og gør mig lige den tjeneste. Vi mangler ikke så mange inde på YouTube. Så ned under filmen her. Ikke nu, men når den bliver lagt op på YouTube. Så kan man gå ind og trykke på abonner. Og derefter så kan man så trykke på klokken og gå ind og vælge, hvordan man vil se den. Om man vil have en besked hver eneste gang, eller næsten hver gang, eller aldrig. Det bestemmer man jo selv. Og del også gerne med venner og veninder og så videre. Men det er nok for nu. Vi ses derude. Hej hej!